Da Honda sidste forår præsenterede den helt nye Honda Civic, det er sådan en, jeg sidder bag rettet i øjeblikket, der kunne man kun få den med en benzinmotor. Nu har man i mellemtiden udviklet en dieselmotor, en 1,6 liter dieselmotor, med stort set de samme specifikationer som den hidtidige dieselmotor. Det var også en 1,6 liters diesel, men der er altså den store forskel, at her kan jeg køre 3 km længere på literen. Plus en masse andre ting. Honda, de gør tingene gennemført. De gør tingene rigtigt, når de gør dem. Og derfor tager det altså en gang imellem lidt tid. Og det, man har brugt tiden på her, er blandt andet at udvikle en motor, hvor man ikke anvender AdBlue-teknologien. Fordi, som man siger, så skal man have en hel masse ekstra dimser og aggregater i motoren. Det er der ingen grund til. De skal serviceres. Man skal også hælde AdBlue på en gang imellem og sådan noget. Det er i virkeligheden meget nemmere at lade være, hvis man altså kan gøre det og alligevel opfylde de her emissionsforordninger, de her normer, som der er og som kommer i fremtiden. Denne her motor her, det er den nye 1,6 liter diesel. Den yder 120 hestekræfter. Jeg kan køre fra 0 til 100 km i timen på 9,8 sekunder. Den har et maksimalt drejningsmoment på 300 Nm. Men hvad der er nok så vigtigt, det er, at på grund af den ændring i konstruktionen, man har skabt, man har stadigvæk en aluminiumsblok, men indeni der har man altså støbte stålstempler i stedet for aluminiumstempler. Og det giver altså den fordel, at de afleder de fastholder varmen bedre, samtidig med, at vibrationen den er væsentligt lavere. Man har også benyttet sølvcoating mange steder med det formål at skabe mindst mulig friktion. Og resultatet kan man altså måle direkte på brændstofkontoen, men man oplever det også i form af, at den er temmelig stilfærdig. Så skal vi ikke komme ud og køre. Stedet her, det er ikke specielt eksotisk at se på lige nu, men det er lidt uden for Rom i Italien. Og om ikke andet har man nogle gode snoede veje, og det er dem, vi skal prøve den på. Man har i øvrigt også forbedret gearkassen. Meget, meget fin 6-trins manuel gearkasse. Og så har man selvfølgelig tilpasset afstemningen af hjulophængene, sådan at det passer til den lidt tungere dieselmotor. En dieselmotor er altid lidt tungere end en benzinmotor. Men man har altså den avancerede undervogn, det er fuldstændig den samme. Man har ude bag til en multilink baghjulsophængning, og det er altså udmærket. Nu er den sådan lidt ujævn, den her vej i øjeblikket. Jeg gætter på, at kameraet vibrerer. Det er et eller andet sted meget naturligt. Men læg mærke til støjniveauet. Det er altså ikke højt. Det man hører mest er faktisk netop dækkende i forhold til den her lidt ujævne asfalt, vi kører på i øjeblikket. Men skal vi ikke prøve at opleve, hvordan er den egentlig fra de aller laveste motoromdrejninger, helt fra 0 km i timen? Det er vel svært at sætte en finger på den her motor. Den er støjsvag, den er vibrationssvag, og den giver altså en rigtig, rigtig god performance. En ting til, som er vigtigt, det er, at den er fleksibel. For det kan godt være, at den leverer det maksimale drejningsmoment ved et bestemt omdrejningstal. Men omdrejningskurven er meget flad, og den flader sådan lidt ud. Falder langsomt, kan man sige, efter den har været på det maksimale punkt. Og resultatet er, at man har opnået en meget stor fleksibilitet i motoren. Jeg har også kørt rundt med den her motor under lidt mere, hvad skal vi sige, tætte trafikale forhold. Ikke inde i centrum i Rom, det er også sådan ret ligegyldigt. Men ude på landevejen og ude i nogle små byer og sådan noget. Og der oplever man altså den her fleksibilitet, som er herlig. Jeg prøver at gå ned i fart. Vi er i 4. gear i øjeblikket og accelererer altså stille og roligt op her. Det er en fin dieselmotor Honda, de har skabt. Det skal der overhovedet ikke herske nogen som helst tvivl om. Og et eller andet sted har den altså også været værd at vente på. Og hvad angår balancen i bilen, den er stort set identisk. Det kan godt være, at der er lidt mere vægt ude på forenden, og det er i virkeligheden en fordel, når man kører på sådan en lidt ujævn vej, som den vi har kørt på her. Men vi er altså ude på nogle marginaler, når vi sammenligner med benzinmotoren. Og det er helt klart, at man har fordel af den her avancerede baghjulsophængning, som gør, at styringen foretager jeg her bag rettet, og i øvrigt også ved hjælp af det nye styretøj, som man udviklet til Civic'en. Det er ikke bagenden, som går ind og bestemmer, hvor bilen den skal køre hen. Det er mig. Se, nu har vi den i 6. gear, så kan I fornemme støjniveauet der. Det eneste, I kan høre, tror jeg,
det er dækrummelen op igennem julepengene. Det er et eller andet sted meget naturligt. Og så kom vi lige til et stykke plan asfalt. Det var da herligt. Og der er den altså meget, meget stilfærdig.